Jeg vil gerne fortælle jer lidt om grænseværdier og nogle af de regneregler, der er relateret til at arbejde med grænseværdier. Og et eksempel på en grænseværdi er den størrelse, der dukker op hernede, hvis vi vil prøve at finde den afledte af en funktion. Det er det, vi primært bruger grænseværdier til efterfølgende. Og det, vi skal prøve at se på, det er, hvad sker der med udtrykket herovre, når vi tager den her størrelse h og gør mindre og mindre. Vi er ikke interesseret i at sætte h til 0, men vi vil bare gerne have, at h kommer tættere og tættere på 0. Og hvis vi ser på udtrykket her, så kan vi ikke umiddelbart indsætte h lige 0, fordi så har vi to forskellige udtryk for 0, vi deler med hinanden, og det giver ikke rigtig mening. Men grænseværdien giver os mulighed for at sige, hvis vi nu ser på den her størrelse, hvor vi har en størrelse, der bliver tættere og tættere på 0, hvordan vil det her så opføre sig? Så hvis vi kan ændre på udtrykket her, så at vi kan slippe for, at vi har 0 delt med 0, kan vi komme lidt videre. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan gribe det an. Det eksempel, vi tager fat i, det er x i anden, vi sætter ind herop. Så der har vi stadigvæk lim af h, der går med 0. Og så har vi x plus h, det var vores funktion, i anden minus x i anden delt med h. Så langt, så godt. Og så kan vi gange parentesen ud. Så får vi x i anden plus 2 gange x gange h plus h i anden minus x i anden. Og så skal vi dele det hele her med h. Så langt, så godt. Nu er der heldigvis nogle af de her ting, der går ud med hinanden. For eksempel den her x i anden, der er en minus x i anden heroverfra, det går ud med hinanden. Så det vi egentlig står tilbage med nu, det er et forsimplet udtryk, lim af h, der går mod 0. Og det der står tilbage, det er 2 gange x gange h delt med h. Det er bare det samme som 2 gange x plus h i anden delt med h. Det er så det der, hvor vi skal lægge h til. Og det vi har gjort nu, det er udelukkende at lave nogle algebraiske manipulationer, altså vi har brugt de regneregler, vi kender. Vi har ikke brugt de egenskaber, der egentlig ligger til grænseværdierne. Så en af de ting, vi kan gøre med de her grænseværdier, det er, at hvis vi har en grænseværdi af nogle ting, der bliver lagt sammen, altså som den her sum, så kan vi bestemme grænseværdien af hver del for sig selv. Så hvis vi kan omskrive det her til, at vi har en grænseværdi, hvor h går med 0 af 2x, og så er der lige en parentes omkring det for at vise, at det hører sammen, plus en anden grænseværdi, hvor, skal jeg huske at skrive h i stedet for x, hvor h går med 0 af det her udtryk. Så når jeg har det, så kan jeg bestemme grænseværdien af begge delene her. Og i det første udtryk her, der er det ret let, fordi 2 gange x afhænger slet ikke af h. Så der kan jeg bare sige, at værdien er 2x. Og værdien af den anden grænseværdi her, det er altså værdien af h, når h går mod 0. Så må grænseværdien også gå mod 0, så vi har et 0 herfra. Så alt i alt får vi, at den grænseværdi, vi startede med, har en værdi, der hedder 2 gange x. Og det er også den størrelse, vi kender som den afledte af den her funktion f af x i anden. Men det her, det var et eksempel på, at man havde en grænseværdi. Lad os lige prøve at skrive den op her. Vi siger, at x går mod en eller anden værdi a, så havde vi f af x plus g af x. En stor parentes omkring, så vi ved, at det hele det hører sammen. Så det her udtryk vil være lige med det samme som grænseværdien af x gående mod a af f af x plus grænseværdien af g af x, hvor x også går mod a. Altså, vi ændrer ikke på, hvor det er, værdierne går hen imod, men vi kan splitte den op i flere dele.
Og der er en antagelse om det her. Det er, at lad os bare sige, at L, det er værdien af den her grænse, hvor x går mod a af f af x. Det er vigtigt, at den her grænse, den skal eksistere, for at de her regler holder. Og tilsvarende kan vi tage den anden størrelse her med m, der skal være lige med grænsen af x gående mod a af den her funktion g af x. Så hvis vi kan finde de to grænseværdier hver for sig, så kan vi også lægge dem sammen og finde summen af grænsen, hvis man kan sige det sådan. Hvis ikke grænseværdierne her er defineret, altså at de enten går mod uendelig, eller de går mod forskellige værdier afhængig af, om man går til dem fra højre eller venstre, så er de ikke defineret, og så gælder de her regneregler ikke nødvendigvis. Tilsvarende, hvis vi har nogle andre udtryk, hvor vi har f af x ganget med g af x, så kan vi også skrive det om på den her form. Og så lad mig bare skrive det lidt simplere. Den her grænse af f af x, hvor x går mod a, den kalder vi for L, og den her over kalder vi for m, som jeg lige havde introduceret herop. Så produktet af f af x gange g af x, hvor x går mod a, det er så det samme som L ganget med m, altså de to grænseværdier hver for sig ganget sammen. Vi kan gøre det tilsvarende, hvis vi ser på grænsen, hvor x går til a, af forholdet mellem f af x delt med g af x. Og det her, det er også egentlig præcis de samme regler, som vi har fat i før, med at det er l delt med m. Altså vi kan egentlig bare erstatte funktionerne med grænserne i udtrykket. Men der er lige et catch her. Og det er, hvis m er forskellig fra 0, så gælder det her. Ellers så er vi ikke i stand til at gøre det. Men er man opmærksom på de her måder med, hvordan man kan håndtere grænseværdier, så er der ret mange ting, der kan håndteres på passende vis. Og vi så lige et enkelt eksempel her på, hvordan de kunne bruges.